Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag viser dig, hvordan du undgår den fejl, som der er rigtig mange mennesker, der laver intern linkbuilding fejl, der er rigtig dum og som kan ødelægge rigtig meget for dit website. Lad os straks kom i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Jakob Blæsbjerg. Der er en fejl, som der er rigtig mange mennesker, som der laver, når de sidder og arbejder med deres webshop. Og det er nok ikke, fordi man tænker så frygtelig meget over det. Man har måske bare sådan en helt naturlig måde at lave sin interne linkbuilding på. Og det kan meget ofte løbe ud i at lave en lidt dum fejl. Det er faktisk en fejl, som der er rigtig mange tools derude, som når man laver en SEO-analyse af et site, råber lidt om, at det er altså vigtigt, at du får det her ændret. Fejlen opstår typisk, når man skal lave sin anchor text. Og hvad er en anchor text så for noget? Jamen en anchor text, det kan vi lige prøve at kigge på her engang. En anchor text er den tekst, som der, man skriver, når man laver sit link. Hvis nu vi kigger her for eksempel, der er en, den anden er en læderbalsam her, der er ordet læderbalsam lavet om til et link, og den anchor text, den tekst, der står inde i linket her, er rent faktisk anchor teksten. Teksten er anchor teksten, så er det ligesom på plads. Og hvad er det så for en fejl, som folk de laver, når de laver de her tekster? I allerførste omgang synes jeg lige, det er vigtigt, at vi får en kort introduktion til, hvad er det? Hvorfor er det vigtigt at lave et intern linkbuilding på sit site? Lad os prøve at kigge på, jeg har lavet en meget lille kort præsentation her, som lige kort viser, hvad det er, jeg mener med det. Hvis vi kigger ind i et meget simpelt site, som jeg har prøvet at illustrere her, så har vi en forside på et website. Fra forsiden, der går der ned til en kategori herovre, den orange kategori, og så er der en grøn kategori til den anden side. Kategorierne er selvfølgelig en kategoriside på din webshop. Under der, der er der typisk en lang række af produkter. Nu er det jo så sådan, at intern linkbuilding går på, at man skal linke tingene sammen. Det er sådan, at når Google kommer ind på et site, så kan Google kun følge der, hvor der er nogle snore imellem. Altså her illustreret ved, at der ligesom er en lille linje imellem boblerne. Hvis den her linje er væk, hvis det her intern link ikke er lavet, så kan Google ikke finde siden. Jo flere links, dog med en modifikation, jo flere links du bygger på dine sider internt og peger rundt omkring på dit site, jo større er chancen for, at Google kan finde rundt på hele siden. Når jeg siger, jo flere links, jo bedre, så det er ikke helt tilfældet. Der er selvfølgelig en grænse. Det skal virke naturligt, når man kommer ind på en side. Jeg vil sige sådan en, hvis man kigger på en kategoriside for eksempel som den her, men som ikke har en underkategori, men som her har to produkter liggende under, jamen så en 3-4 links er alt rigeligt, og typisk er det også det, man skal prøve at holde sig til. Det skal være relevant i forhold til det, der er på siden. Det skal også være relevant i forhold til brugeren. Det er meget sjældent, at jeg vælger at linke ned direkte til produkter fra en kategoriside. Alene fordi kategorisiden i sin natur typisk har et billede, en tekst, og så er der produkterne placeret i midten, og så har vi noget nede i bunden, tekst og en video, hvad det nu kan være. Det jo så handler om, det er jo, hvis man så begynder ned i sin tekst nede i bunden at linke til produkter. Det der jo sker nogle gange, det er, at produkt det bliver udfaset i ens webshop, så har man lige pludselig et dødt link liggende nede i sin tekst, og en forbruger, der klikker på det og kommer over på en redirect, der peger tilbage til den samme kategoriside for eksempel. Jamen, det er jo helt tosset. Så det her med at linke til produkter i kategoritekster, ej, det vil jeg aldrig gøre. Jeg vil heller ikke gøre det, når det er, at vi snakker blogs. Blogs er faktisk også et af de steder, jeg ser, at der er rigtig mange, der laver den her fejl, når vi snakker anchor text. Blogs, illustreret herovre ved de orange, det er faktisk en rigtig skarp idé at lave blogs under sin kategori. Her er den jo meget trukket ud til siden. Det jo handler om her, det er, at alle blogs skal selvfølgelig være internt forbundet med links imellem hinanden. Det er ikke sådan, at man bare skal lave en blog, og så ligger den der og cykler lidt for sig selv, og der er ikke nogen intern indgående links til den internt fra, jamen så kan Google jo ikke finde den. Google søger dit site igennem ved at følge alle de her links. De her snore rundt, og man kan også godt linke på kryds og tværs her. Det vigtigste er bare, at der er et indgående link og et udgående link fra alle dine sider, også dine blogs. Så er det jo sådan, at alle de her blogs, der handler om det orange produkt, selvfølgelig er peget op på kategorisiden for det orange produkt. Det er klart. Jeg vil ikke pege en blog ned på et produkt igen udefra. Lige pludselig så er produktet måske ikke længere til stede i din webshop. Så har du lavet en blog, og så ligger den der og er død.
Puha, nu handler det her jo faktisk lidt om intern linkbuilding, men jeg kan ikke lige helt lade være med at lige kaste over det her, for der er faktisk nogle ting i det her, som er sådan lidt SEO-strategi i det alligevel, når det kommer et stykke. Det er også derfor, du ser den her video. Det her med at lave de her blogs, en super skarp idé. Nu er der i det her tilfælde, der er 5 blogs, det er fair nok, det kan der jo sagtens være, men det handler om, det er, at man skal huske at holde sit content opdateret, særligt sine blogs. Det handler ikke om at lave 100 blog indlæg om orange produkt, for eksempel, og så bare lukke øjnene og håbe på, at man kommer til at rank højt. Det handler om, at de blogindlæg, man har lavet, de har en vis kvalitet, de er skrevet igennem, de omhandler dybt et eller andet emne inden for den orange kategori, i det her tilfælde orange kategori. Så det handler altså om, at når du laver dine blogtekster, at det er ligesom en silo, du bygger ned i, og ligesom peger tilbage op på din hovedkategori, og så vil din hovedkategori forhåbentlig komme til at få noget af det her link juice, som der er indgående trafik til dine blogs, som så også vil pege op på din kategoriside, og så begynder du at rank fornuftigt i det her. Men alt det her ranking og intern linkbuilding er ikke ret meget værd, hvis du laver nogle forkerte anchor text. Lad os lige prøve at ryge tilbage til websitet, som jeg kiggede på før. Se, her der er det faktisk sådan, at det både er lavet rigtigt, og det er lavet forkert. Og der er også lavet en lille fælde, som jeg lige viser om lidt. En måde, fordi al intern linkbuilding er ikke nødvendigvis smart linkbuilding. Der er måske nogle sider på dit site, som er vigtige for brugeren, der kommer på dit site, men det er ikke vigtigt for dig, at det her site, eller den her side på din webshop, bliver indekseret på Google. Den er ikke vigtig for dig, og den bliver lagt på Google, men den er vigtig for brugeren, der kommer på dit site. Det er to meget forskellige ting, og der skal man faktisk lige hjælpe søgemaskinen en lille bit smule på vej, for at sikre sig, at man ikke kommer til at rank højt på noget, som man faktisk egentlig er lidt ligeglad med at komme til at rank på. Lad os prøve at kigge på tingene her engang. Det der i det her, det er, her har vi lavet et, det er ikke mig, der har lavet det, her er der lavet et link, som er lavet ganske rigtigt. Den ene er en letter protection spray fra ADAC. Det er en eller anden taske. Det er et tilfældigt site, jeg har grebet her. Jeg synes bare, det var lige passende til det, vi snakkede om her. Det der så er hernede, det er altså at få den for kun 99 kroner her. Og her er det jo faktisk, at her er en fejl. Man skal ikke lave en anchor tekst, hvor man laver henførende stedord, som her. Klik her. Se mere. Her. De her typiske call to action tekster er ikke en rigtig anchor tekst. Den fortæller jo ikke noget om, når den søgemaskine kommer ind og kigger på det. Sådan lidt banalt kan man sige, at anchor teksten her, det er her. Og hvis her er det vigtigste ord for den side, som den bliver peget over på, giver det så nogen mening overhovedet? Nej, det gør det faktisk ikke. Det man skulle have gjort, det var, at man skulle have sagt den ene, er Leather Protection Spray fra ADAC, og så skal man bare lade være med at lave det her op til et link, så skal man have skrevet, få den gode Leather Protection Link Spray, link spray, bla bla, få den gode Leather Protection Spray her, for kun 99 kroner, og så skulle man have skrevet, så skulle hele stykket her, alt det her Leather Protection, det stykke her, det skulle selvfølgelig ikke være et link her, det skulle jeg have nævnt hernede, og så skulle linket have stået sammen med her, for så får man lige pludselig sin keywords, sin anchor tekst, rigtig ind i sine links. Så det er måden, man skal gøre det på, det er den fejl, jeg ser, der er rigtig mange, der gør. Man kan sige, det er en lille fejl, ja, det er det, men det er ude i mange gange, at det er små marginaler, der gør forskel på, at du ranker, andre ikke ranker. Det næste er så, og det er også en fejl, jeg ser, med intern linkbuilding, som faktisk er lige så slemt, måske værre end det her i virkeligheden, det er, at man linker til sider, som man egentlig ikke ønsker nødvendigvis skal være dem, der bliver ranket på Google. Og det, men man vil gerne hjælpe brugeren på vej. Hernede i bunden af en anden side, samme site, som jeg fandt faktisk, der er det sådan, at her der står der så igen, her. Den her nede handler om, det her nede er en sætning, der kommer igen rigtig mange steder på sitet her. Og jeg synes, det er super fint, at man skriver her, at der er 14 dages fuld returret, læs mere om retur, bytte og reklamationsret. Her, fair nok. Altså, bytte og reklamationsret er jo ikke nødvendigvis noget, som er sådan vildt fedt at blive ranket på i Google, så jeg godt forstår, at man her bare har ranket ordet her. Det der så er i det, det er, hvis jeg går ind og markerer den her en gang, det kan godt være svært, jeg skal lige have markeret linket sådan der. Og så gør jeg det, jeg lige trykker på undersøg. Så kan vi se, hvordan selve linket er bygget op.
Og linket her det er bygget op som en hey refs, og det skal det være. Og så er selve linket over til det, og så står der bare, der er ikke rigtig noget her, og så står der her, og bum, og så kommer man direkte over. Der er to ting i det her. Det ene det er, det her med, at man bliver smidt over på en reklamationsret direkte, der vil jeg jo sørge for at åbne et nyt faneblad. Og det skal jeg nok lige vise jer lige om lidt, hvordan man gør. Og så vil jeg sørge for, at den side her, den bliver sat til, det link her, det bliver sat til det, der hedder non-follow. En non-follow, den bliver lavet på følgende måde. Det man skal gøre for, at kan man sige, søgemaskinerne ikke skal følge det her link, for der er ikke nogen grund til, at de følger linket til reklamationsretten. Det er fuldkommen ligegyldigt link. Lad være med at bruge crawl space på det. Det er faktisk sådan, det er faktisk lidt kuriosum. Det er sådan, at man taler om, at man har et crawl budget per site. Det koster jo penge for Google at crawl et site, sådan rent datamæssigt betyder det jo noget, at de skal cykle rundt på nettet. Det kommer jo ikke gratis, der skal jo noget strøm til for at få det her til at virke. Så hvert site har et givet budget, og hvis man bruger sit budget på at crawle site, eller crawle sider på sit site, som er ligegyldige, som man ikke ønsker at blive indekseret alligevel, det er jo lidt dumt, så er det bedre at bruge budgettet til noget andet. Så det man skal gøre, det er, at man skal lave sådan en lille sætning her, der hedder REL lige med non-follow, sådan der. Hvis man sætter den her ind hernede, lige efter sit kolon herinde, ligesom det er demonstreret her, så vil Google og andre søgemaskiner, Bing osv., de vil ikke følge det her link, for det får de ved, det skal du ikke gøre. Så på den måde, så holder vi vores budget rigtigt, vi får ikke unødigt højt indekseret vores side, som faktisk er ligegyldigt reklamationsret. Altså, der er ikke nogen grund til, at det ligger, som man bruger crawl-budget på det. Det er jo tudetosset. Der er, man sælger næppe noget på den del. Det er jo helst varer og kategorisider, vi skal folk til at komme ind og besøge. Og så er der den her med, hvis vi gerne vil have folk til at komme ind. Hvis vi skriver den her ud, og vi tager den her som eksempel fra den anden, så skal man gøre det, at man skal skrive target lige med underscore blank. Sådan der. Det man skal gøre, hvis man gerne vil åbne et alternativt faneblad, det er, at man skal lave den her lille attribut mere inde i sit link. Lige skrive target lige med gåseøjen underscore blank, gåseøjen slut. På den måde, så åbner man et alternativt faneblad, og det er en god idé, når det for eksempel er vores reklamationsret her, at vi bare ønsker at vise folk, og vi skal jo helst ikke væk fra produktet eller kategorisiden. Vi skal holde dem på kategorisiden, og så kan de godt få lov at se den anden side. Så det der er i virkeligheden måden, man skal gøre det på, hvis man sidder og skal arbejde med sin interne linkbuilding, og man skal undgå de her fejl. Det var faktisk dagens tip. Jeg håber virkelig, at du fik noget ud af det, og hvis du sidder og har lavet den her fejl, og det her med at få placeret, kan man sige, links ind i din struktur, og ligesom lade Google suge rundt på hele sitet på sider, som du dybest set ikke er interesseret i, der bliver indekseret, hellere bruge din budget til at blive indekseret på noget andet, så er det en god idé at lave de her par små ting. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til noget af alt det her, som jeg har været igennem i dag, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen, som altid, til lige at droppe det i en kommentar under videoen her, så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Hvis du synes videoen var god, du kunne bruge det her tip til noget, så vil jeg blive super glad, hvis du lige vil stikke videoen her et like. Tryk på abonner, hvis du har trykket på klokken, så ses vi nemlig igen i fremtiden. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag og god arbejdsløst. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Ha' det godt så længe. Hej!